Hej, jeg er i praktik i Jespers Torvekøkken. Det er den her afdeling, jeg tilhører. Frokostafdelingen har 3 lokationer rundt om i landet. Den primære, hvor jeg sidder, er lokaliseret i Søborg. Den næststørste er i Aarhus, og den mindste og nyeste er i Kolding. Jespers Torvekøkken er en virksomhed, der leverer mad og frokost i mange afskygninger. Jeg har min plads i kundeservice, hvor jeg har det meste af min daglige gang. Kundeservice fungerer ud fra mine observationer som kernen i virksomheden, da vi både har kontakt til kunderne, men samtidig også til stort set alle andre afdelinger i virksomheden, alt efter hvilke forespørgsler der kommer fra kunderne. Gennem alle de her opgaver er jeg både i kontakt med køkkenerne, hvis der skal produceres ekstra, eller kunderne har spørgsmål til maden. Jeg er også ofte i tæt dialog med salg om kundernes behov og oprettelse af nye kunder. Kunderne kan enten kontakte os via mail eller telefon, og de kan fx efterspørge mængdejusteringer i deres faste bestillinger. De kan have IT-problemer med portalen, eller så kan de være nye kunder, der ønsker at modtage frokost fra os, eller have modtaget en mangelfuld eller forsinket levering. Jespers Torvekøkken går i alle afdelinger meget op i bæredygtighed og er blandt andet B Corp certificeret. Branchen for catering og frokost er kendetegnet ved, at der er mange aktører, der tilbyder lignende services. Det er også kendetegnet ved skiftende forbrugeradfærd og teknologisk udvikling. For eksempel brugen af digitale platforme til at modtage bestillinger, administrere kunderelationer og optimere leverancer. I branchen for frokostløsninger oplever man ofte, at man bytter kunder. Kunderne ønsker efter en periode at få noget afveksling og prøve noget nyt. Derfor er det ikke ualmindeligt, at kunderne cirka hver andet år skifter en leverandør ud med en anden. Af denne grund er det vigtigt for sælgerne at være i løbende kontakt med virksomheder, der ikke er kunder længere, for at fortsat at være til stede i kundernes bevidsthed. Jespers Torvekøkken består af en række forskellige afdelinger, der står for salg af forskellige produkter. Det Torvekøkkenet primært er kendt for, er frokostafdelingen, der sælger frokostløsninger enten i form af buffet fra et af de 5 køkkener, eller sandwich, smørbrød og bowls fra frokostbrød. En anden afdeling af virksomheden er Convifood. Denne afdeling står for at udvikle og sælge færdigpakkede produkter til f.eks. Circle K. Min kontakt med den her afdeling er minimal. Selskabsafdelingen er en tredje afdeling hos Jespers Torvekøkken. Herfra leveres der forplejning til diverse arrangementer hos virksomheder såvel som private. Den her afdeling er der en smule overlap med. Det kan fx være i form af logistik eller forespørgsler fra faste frokostkunder, der ønsker levering til f.eks. julefrokost. Den fjerde og sidste overordnede afdeling er kantineafdelingen. Den her fungerer helt separat fra de andre, og kontakten med den her afdeling er næsten ikke eksisterende. Det er her, der bliver lavet frokost ude på lokationer. Jespers Torvekøkken har lige nu over 600 ansatte, fordelt på de førnævnte 4 overordnede afdelinger. Udover dem er der selvfølgelig interne afdelinger som pakkeri og kørsel, regnskab, IT, HR, marketing samt køkkenpersonale på alle lokationerne. Udover produktionen opererer alle afdelinger fra Søborg, hvilket særligt for IT kan være en udfordring, når der skal supporteres enten i Aarhus eller Kolding.
tre tætteste konkurrenter for Jespers Torvekøkken er Meyers, Gastronomiet og Nordic Catering. De tre firmaer opererer i samme branche som frokostafdelingen hos Torvekøkkenet. De her virksomheder henter f.eks. inspiration hos hinanden til menuerne. Kvaliteten af maden er selvfølgelig det vigtigste konkurrenceparameter, men også ting som brugervenlighed, pris, deadline for ændringer og leveringsfleksibilitet har en enorm indflydelse på kundernes valg af frokostløsningen. Det var lidt om min praktikvirksomhed. Tak fordi I så med.